Men Daniel besluttede i sit hjerte, at han ikke ville gøre sig uren med kongens mad eller med vinen fra hans bord. Daniel sagde da til Melzar, som fyrsten over hoffolkene havde sat over Daniel, Hanania, Misael og Asaja: Prøv os, jeg beder dig, i 10 dage. Giv os grøntsager at spise og vand at drikke. Sammenlign så vores udseende med dem, der spiser af kongens mad, og gør, som du ser bedst. Melzar gik med til det og prøvede dem i 10 dage. Og efter 10 dage så de sundere og stærkere ud end alle de unge, der spiste af kongens bord. Så tog Melzar deres portion af mad og vin væk og gav dem grøntsager. Gud gav disse 4 unge visdom, indsigt i al lærdom. Og Daniel forstod også syner og drømme. Da dagene var omme, og kongen lod dem føre frem, bragte hoffyrsten dem til Nebukadnezar. Kongen talte med dem, og ingen var som Daniel, Hanania, Misael og Asaja. Derfor fik de plads hos kongen. I alt, hvad kongen spurgte om visdom og forståelse, var de 10 gange klogere end alle spåmænd og vismænd i hele riget. For de bad og stolede på Gud, og Daniel og hans venner stod fast og blev rigt velsignet.